Kapitel 4.1 Efterspørgsel. Ved efterspørgsel efter en vare forstår vi den mængde af varen, som køberne i en given periode er villige til at købe. Alt i alt afhænger efterspørgslen af mange faktorer. Prisen på varen, husholdningernes indkomst, prisen på andre varer, der kan erstatte varen, varens kvalitet, smag og holdninger, reklameindsatsen for pågældende samt beslægtede varer, forventninger til fremtidig pris og indkomst og formueforhold. Efterspørgselskurven for en vare viser de mængder, som køberne vil købe til forskellige priser. Ved en undersøgelse spørger vi først husholdningerne, hvor mange kilo skyr de vil købe om måneden, hvis prisen er 40 kroner per kilo. Svaret er måske, at de samlet vil købe 10.000 tons. Dernæst spørger vi husholdningerne, hvor meget de vil købe, hvis prisen nu sættes op til 80 kroner. Og svaret er måske 8.000 tons. Sådan fortsætter vi, i det vi som forudsætning har sat, at alle faktorer er uændrede, mens vi spørger. Vi undersøger altså efterspørgslen under forudsætning af, at husholdningernes indkomst er den samme, at prisen på andre mejeriprodukter holdes konstant, at reklameindsatsen holdes på samme niveau osv. Holdt vi ikke disse faktorer uændret, kunne vi opleve, at husholdningerne købte mere skyr ved en prisstigning fra 120 kroner til 140. Nemlig hvis f.eks. deres indkomst samtidig var steget, samt at yoghurt var blevet dyrere. Da vi imidlertid er interesseret i, hvordan priserne alene påvirker efterspørgslen, holder vi de andre faktorer uændrede. Kurven viser, at jo dyrere skyr er, jo færre folk vil efterspørge. Så pæn er efterspørgselskurven ikke nødvendigvis. I virkeligheden ser efterspørgselskurven for skyr måske snarere ud som grafen til højre. Ved meget lav pris på skyr flader kurven ud. Dette antyder, at ved meget lave priser eksploderer efterspørgselen, fordi det nu er så billigt, at Gud og hver mand kan købe varen. Dog vil kurven på et tidspunkt tangere x-aksen. I vores tilfælde ved 15.000 tons. Der er trods alt et maksimum for, hvor meget skyr man kan få indbords, selv når det er gratis. Priselasticitet. Der findes to former for priselasticitet. Priselastiske varer, hvor forbrugeren reagerer kraftigt på prisændringer, som for eksempel magnumis. Prisuelastiske varer, hvor prisen ikke fylder så meget i budgettet, derfor vil folk helst ikke undvære denne vare, som for eksempel sukker. Grafen nedenunder viser sammenhæng mellem prisændring og efterspørgselsændring. Der findes dog også neutral elastiske efterspørgsel. Udregning af priselasticitet. For at regne priselasticitet ud, divideres den procentvise ændring i mængde med procentvis ændring i pris.